gerne til nogle andre. Hej. Hvad hedder du? Man kan godt tage dig for 100 kroner. Hallo, siger det til sin. Kan du godt lide Justin? Nå. Kom, tag den næste. Hallo, vi spørger med pigerne selv. Hvor meldte hende? Vi spørger de der piger. But here's my number to call. Hallo, pigerne. Kan I godt lide Justin? Kan I godt lide Justin? Kan I godt... Hallo, jeg selv mig, hold nu kæft. Kan du godt lide Justin? Nej, jeg kan ikke. Kan du godt lide Justin? Melanie, kan du godt lide Justin? Hallo, kan du godt lide Justin Bieber? Kan du godt lide Justin, Mike? Nej. Hallo? But here's my number. Hej, Moody. Hej, børn. Kan I godt lide Justin? Kan du godt lide Justin? Kan du godt lide Justin? Bieber. Wait for det. Der er sådan her, ikke også? Sådan her. Boo! Hej, pigerne. Kan I godt lide Justin Bieber? Okay, hvad synes I om ham? Okay, man ser han ud. Okay, du kender ham. Okay, hvad kan du godt? Hvilken yndlingssang kan du godt lide her? Hallo? Nå, okay, det var godt. Smag for det. Ej, jeg skal bare spørge hele skolen. Hej, Henning. Kan du godt lide Justin? Kan du godt lide Justin Bieber? Tak. Kan I godt lide Justin Bieber? Nej! Hvorfor vil jeg have min uge? Hvor er du klam? Filmer du? Jeg hader dig. Nå, jeg kan godt lide Justin. Hallo, vi skal finde Malte, fordi han har allerede indrømmet, at han godt kan lide Justin. Hvor er han? Rasmus, kan du godt lide Justin Bieber? Kan du? Han har ikke problem! Okay. Ja, okay, vi spørger nogen, som er normale, og som er piger. Så hvis det virker. Vi spørger Frederikke. Vi spørger dem igen. Kan I godt lide Justin? Okay. Sig ja, ellers går jeg. Du er den eneste på den her skole, der kan... Uden den, jeg kan også lide ham. Jeg kan også lide Malte! Og Sarah kunne også lide ham. Vi kan ikke fordrage ham! Okay, swipe for det. Nej, ikke swipe for det. Hvad? Har I problem? Hvad? Ja, med en bigkasse. Here's my number, so call me lately. It's the most beautiful time of the year. Life filled the street and it's spreading so much cheers. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss on a holiday, but I can't stop. Come sing with my. Can't staring at your face. I should be chilling with the folks I know, but I'ma be under the mistletoe. Stopper videoen, Selma. Nej! Jo, vi skulle indenfor. Jeg havde det lige så sjovt. Hallo, lærerne er skrevet til mig, vi kunne gå ind. Ja!